tisse. Okay. Men er det ikke typisk Thomas at lave lort og lave ballade og sætte folk op imod hinanden? Ja, det synes jeg Thomas han er god til. Mig og Camilla, vi står på toilettet og laver fis. Vi gerne skal prøve at se det. Hold kæft, mand, hvor jeg er grim. Det er helt vildt, så grim jeg er, mand. Det ville være, at din mor hun har givet mig øjenskyg på, mand. Det er helt op til øjenbryn, og så har man min øjenbryn. Ja, og din mor maler min øjenbryn helt sort, mand. Hvad er det? Okay, men kommer I snart til besøg? Okay. Det er bare gjort. Ja, i lige måde. Jeg skal starte. Kan du se, hvor løs min flætning blev? Har du filmet det? Ja. Det skal vi have en tisse lige om lidt.